Velkommen til Gate 9, The Gate of Stillness. Og denne her gate er der sindssygt mange forskellige ting at sige om, fordi lige så snart vi har med en energigate at gøre, en der genererer energi, og det gør den her, fordi den ligger nede i Sacral Centeret, så kan vi hurtigt komme til at forstå gaten gennem den energi, den leverer, men koblet på det udtryk, det så ender med at blive. Det vil jeg gerne forklare, for det kan jeg godt høre lyder lidt snørklet. Gate 9 ligger nede i bunden af vores Sacral Center, og den kobler ned til vores rodcenter. Det vil sige, hvis vi kigger på centret i sig selv, vores Sacral Center, så handler det jo omkring vores energi til at gøre noget, vores energi til at arbejde, det som vi er passionerede omkring her, hvordan vi kan gøre en eller anden form for bidrag, eller den energi til, hvor vi kan gøre et bidrag. Og så kommer vi tit til at tage denne her energi og putte den op i selve udtrykket, som jo altid sker op i halsen. Og det gør den ikke. Denne her energi er energien til at fokusere på noget. Den er energien til at bestemme, hvad er det, der er værd at fokusere på nu. Hvad er det, der er værd at committe energien til? Hvad for en inspiration er blevet vagt? Hvad er det, som er gået ned og vækket rodcentret, som så leverer energien op nu her til Sacral Centeret og siger, hey, vi skal i gang med det her, og det er det her, jeg skal fokusere på. Fordi energien fra rodcentret, det bliver jo bare motoren, der bliver tændt. Men hvad skal motoren levere energi til? Og det bestemmes blandt andet her i Gate 9. Og Gate 9 er en del af The Understanding Circuit, og hvis vi skal forstå Gate 9 ordentligt i den sammenhæng, så bliver vi også nødt til at forstå The Understanding Circuit, som er et logisk kredsløb. Et logisk kredsløb omkring det her at dele med andre, en interaktion med andre. Hvad er det, vi fortæller? Hvad er det, vi gør? Hvad er det, vi handler på? Hvad er det for en deling, der foregår mennesker imellem? Og det er vigtigt at forstå, at det er den logiske side af det, for det er den, der kommer, og danner den her yderskal over i vores side med vores intuition, vores mild, og kommer op fra vores Hedda Ashna med logikken. Og det, som Gate 9 gerne vil, det er, at den gerne vil bryde biderne ned i hvor end små dele, som giver mening for dig, for at finde ud af, hvad er det for nogle skridt, hvad er det for nogle rette skridt, vi skal tage, hvad er det, vi skal levere energien til, for at skabe den fremtid, vi gerne vil have. Fordi den er orienteret mod fremtiden. Men det, som vi er jo nødt til at huske på, det er, når vi tager logikken, som kan være påvirket af conditioning, af regler udefra, af andres idéer, af super fed inspiration heroverfra. Logisk set kan vi sidde og bryde tingene ned nok så meget, hvis du sidder og kigger på din fremtid, jeg vil gerne skabe det her. Okay, hvad for nogle skridt skal jeg så tage? Det får vi jo ofte at vide. Bryde de her skridt ned. Og det vil den gerne. Det vil den enormt gerne, den her gate, men det kan den ikke. Det kan den ikke, fordi den bor nede i Sacral Centeret, og Sacral Centeret er et responscenter i nuet. Så du kan sagtens sidde og prøve at planlægge og contemplate om, hvad er det, jeg skal gøre, hvad er de rigtige skridt at tage, hvad tror jeg kan få mig herhen, og du kan bryde det ned i nok så små dele, som du overhovedet har lyst til. Men poweren i dit Sacral Center, og der, hvor den reelt kan overhovedet gøre noget, det er i responsen i nuet. Så det, som Gate 9 i virkeligheden skal fokusere på, det er at levere energien til det, som der er en respons på nu og her. Ikke på det, som hjernen fortæller vil være en god idé. Ikke på den inspiration, som er kommet ind igennem vores not self. Ikke på den frygt, som vi prøver at undgå. Ikke på den mulige fremtid, som vi er bange for sker. Ikke på det desire og det ønske omkring, hvad det er for en ønsket fremtid, som vi ønsker sker. Men responsen i nuet. Responsen i nuet. Hvad er det, der er værd at bruge tiden på i nuet? Fordi når det er, vi gør det, så kan vi generere denne her massive power til at være fokuseret og koncentreret på netop at levere energien på det. Jeg har den her Gate 9, og det er mega sjovt, fordi jeg har netop ikke markeren 52 nede i rodcentret. Og jeg mærker så meget den her frustration, når det er, at jeg kan mærke en respons, en go på noget, en energi på noget. Og denne her gate, den rigtig gerne fokuserer på det. Og min hjerne, den kommer og siger, okay, så skal vi gøre det, så skal vi gøre det, så skal vi gøre det, så skal vi gøre det. Og allerede der kan jeg mærke, energien, den bliver lidt off. Og lige pludselig, så stopper mit rodcenter.
Det er så frustrerende, fordi jeg er klar, jeg er fokuseret, jeg er klar til at sidde stille, men energien til, at altså den her virkelig solide motorenergi, der kommer ned fra rodcentret, der ligesom leverer energien, den leverer bare fokuset, den bestemmer bare, hvad vi skal fokusere det på. Den sidder her og siger, jeg er klar til at fokusere, men startknappen, den er lige pludselig blevet slukket. Det er så frustrerende, og det er der, hvor det er, at jeg hurtigt kan komme til at falde over i de her not self tanker omkring, gud, jamen, hvis jeg nu ikke gør det nu, og hvad så hvis næste gang, så når jeg ikke, og så de her skridt, som jeg har set, de her steps, jeg har brudt det ned i, så ryger hele planen jo. Og det er virkelig bagsiden af medaljen her i den her gate, det er virkelig her, hvor vi kan opleve de her lavere skyggevibrationer og not self themes, hvor det er, at vi tror, at vi har siddet og planlagt til punkt og prikke alle de skridt, vi skal tage. Og vi har planen, vi har den overordnede plan, den giver sindssygt god mening for vores hoved er glad, det hele er godt, og nu begynder energien at komme, og vi begynder at fokusere på det, men så sker tingene alligevel ikke lige helt, som vi havde forudset, og så kommer der sådan et eller andet uforudset element ind, som får planen til at skride lidt, så kan man virkelig komme til at sidde i en følelse af, at nu ramler hele lortet, og så kan man komme til at sidde og kigge efter, hvis skyld er det, og der vil man ofte gerne pege ud af på alle andre, men den fungerer som en respons, og det er vigtigt at huske på, at den skal respondere på nuet. Den kan kun afgøre i nuet, den kan ikke planlægge fremadrettet, den kan ikke være 20 skridt foran, selvom den nogle gange rigtig, rigtig gerne vil, når den bliver påvirket udefra, og især kommer til at operere i en not self udgave i samspil med vores hjerne.